Sovjetunionen under Stalin. 5-årsplan. Stalin han lavede i 1920'erne sådan en 5-årsplan for Sovjetunionen, og den trådte så sådan rigtig til i 1928. Det han gjorde, det var, at han lavede et mål for hver region, hver eneste mine, hver eneste fabrik, så han kunne styre det sådan helt ned til bunden, og der var ikke så meget frihed for dem. Han indførte en masse propaganda, og så valgte han at belønne de gode arbejdere med en medalje. Der er for eksempel den her minearbejder, som havde skovlet 1 ton kul på en dag, hvor han så blev belønnet og blev fremsat som et eksempel for alle andre minearbejdere. Den her 5-årsplan, den havde succes, dels fordi mange de kom i arbejde. Der var en stor udvikling af byer, fordi at han fik bygget en masse lejligheder, dog var de rigtig elendige. Og så er der mulighed for uddannelse, doktorbesøg og medicin. Det, der så var knap så godt ved den her plan, det var, at den var rigtig dårligt organiseret, og det kostede mange menneskerettigheder i form af død, disciplin, der var nogen, der blev slaver, og så var der det her hemmelige politi. Og hele den her styre, der var under Stalin, det påvirkede en stor frygt blandt befolkningen, fordi han ligesom under hans regering, så opfordrede de borgerne til at kunne stikke hinanden, hvis der var nogen, der lavede fejl, eller hvis de stod ude for systemet. Og alle politiske modstandere, der var imod Stalin, de blev enten dræbt eller fængslet eller smidt i gulager. Og Gulager? Gulager er en fængsel, en arbejdslejr for politiske modstandere generelt. Ja. Og en undersøgelse viser så, foretaget senere, at 45% af befolkningen på Sovjetunionen egentlig var glade for Stalins styre. Og det er så typisk de ældre, der så har sagt det her, mens 42% var ikke glade for det. De var negativt stemt over for den her styre, og det er så de yngre, der havde den opfattelse. Så det fortæller også noget om, hvilke folk, der støttede Stalin. Og det kan blandt andet også være fordi, at de ældre, de netop også havde oplevet styret under den zaren, som der var før. Lenin. Ja. De kunne have et mere traditionsbundne, ikke, i forhold til, at det skal være sådan en stærk leder, der skal styre dem, ikke? Ja. Propaganda og censur. Stalin, han har jo ikke altid heddet Stalin. Han valgte faktisk at give sig selv navnet Manden af Stål. Stalin betyder ikke? Jo. Godt. Det er det. Så fik vi det på plads. Der var meget propaganda i skolen, men det materiale, de fik stillet til rådighed og sådan noget, der blev han selv fremstillet som meget guddommelig og som den her landsfader. Og samtidig så var der også censur i radioen, aviser og biografer. Og prøvede man at høre, læse, se noget andet, jamen så blev man faktisk straffet. Og så lovede han faktisk også alle russerne, at de kunne komme på ferie en gang om året, hvor der også blev arrangeret nogle fritidsaktiviteter af staten. Og det var så også blandt andet for at få dem til at ligesom være positive over for hans styre, at hvor fedt, og derfor så var der også læsehjælp til selv de fattigste. Ja, men alligevel kunne de kun rejse rundt inde i Sovjetunionen. Inde i Sovjetunionen. Og så har vi fordelene og ulemperne ved Josef Stalins styre. Og det gode var det, at det blev udviklet til et kæmpe industriland, der var meget større end USA og Europa og England og alle de andre lande, fordi de ligesom havde oplevet den her depression. Så de boomede virkelig industri og kunne tjene nogle penge der. På grund af? Ja, deres militærproduktion, siger du. Ja. Altså, de udviklede sig stærkt militært i den her periode, specielt op imod Hitler og nogle af de andre, og fordi deres... Ja. Og under Stalin var der en meget stabil regering, fordi han tog sig alle de politiske modstandere. Så der var ikke noget kritik af regeringen, derfor regerede den meget stabilt og kunne fokusere på dens politik, i stedet for en magtkamp mod andre politikere. Og der var en utrolig god lægehjælp i den her periode. Altså, han opbyggede et velfærdssystem, der ligesom kunne dække borgerne ind efter kommunistiske livslinjer, eller hvad man skal kalde det. Og det var meget bedre samfund under zaren, fordi at de jo tænkte på det kommunistisk, alle skal være lige i forhold til zaren, som bare var den her, hvad kalder man det? Nej, liberalisme, kommunisme, konservatisme. Ja. Hvor de rige ligesom skal regere. Tror jeg vist, okay. Og
Der er meget larm. Ulemperne, det var så, at der var millioner, der døde af hungersnød, fordi Sovjetunionen var et lukket land. De havde fjender hele vejen rundt. De importerede ikke noget mad. De skulle ligesom have deres egen... de skulle bruge deres eget landbrug til at støtte dem selv, og det kunne de ikke, fordi der var så stor en population, at folk bare døde af hungersnød, fordi der ikke var nok mad, de ligesom kunne producere. Og det var også utrygt i samfundet, fordi man kunne ikke vide, om man kunne ikke stole på sin nabo, fordi hvis man prøvede at gøre noget imod systemet, så ville de sladre på en, fordi det blev opfordret. Men generelt også, fordi man i princippet bare kunne Ja. gå hen og finde på et eller andet om en person, hvis man ikke kunne lide ham, og så Ja. ville det der hemmelige politi være set, nå okay, og så gå hen og dræbe ham. Ja. Og mange af de talentfulde personer, eller folk, der havde en god uddannelse, eller havde en god magtposition, og måske kunne udfordre Josef Stalin, de blev så også dræbt eller smidt i gulager, fordi de kunne være en trussel mod hans magt. Ja. Og der har vi så for vores kildekritiske og analytiske del kigget på et billede her, som vi kan se til venstre med en kvinde, der kører en traktor, som var et billede fra 1930'erne, udgivet på den kommunistiske internationale kvindedag, den 8. marts, som ligesom viser den her, hvordan kvinden smider den gamle del af livet ud, fordi hun kører over sådan en masse ting, der ligesom symboliserer den gamle kvinde, en husmor, der er madvarer, altså krydder og sådan noget, man kan, og make-up og sådan noget, så den nye kvinde ligesom skal være en del af fremskridtet med at køre frem i sin traktor og ligesom vise, at hun er en del af produktionen. Og det skete så samtidig, men det var ligesom for at fokusere hans propagandakamp, for ligesom at vise, hvor god Sovjetunionen var overfor alle andre, kan man ligesom se her, at det er ligesom vores kvinder, de kan noget, de driver sig frem, de er ligeværdige med mænd, vi er bedre end alle jer andre, ikke? For ligesom at vise alle beboerne af landet, at vi har fremskridt, ikke? Vi går fremad, vi lever efter vores kommunistiske livsstil. Men det der så skete senere hen, det var, at i 1935, der blev det billede til højre udgivet, og de begyndte i stedet for at reklamere med, at jamen, i stedet for at kvinderne de havde den her stærke rolle, og de skulle ud og arbejde, jamen, så var de mere hjemme i hjemmet, og det var fordi, at der jo netop også skete den her ændring i industrialisering, fordi i 1930'erne, i starten af 1930'erne, der var det jo, at det boomede, og de skulle have så mange i arbejde som muligt, og så var det, at jamen, kvinder de kunne lige så godt også arbejde, som mænd kunne. Men da der så senere ikke var flere at hente ind, og at fødselsraten den begyndte at gå nedad, jamen så fandt de ud af, jamen hvem skal så tage over, når alle de her er væk, jamen så har vi lige pludselig ikke nok eller nok befolkning til at arbejde. Og derfor så begyndte man så at annoncere for, at kvinderne de ligesom skulle få nogle flere børn for ligesom at holde fødselsraten, støtte dem i hjemmet, ja. Og derfor så valgte man også at ulovliggøre skilsmisse og aborter. Desuden så fandt jeg også en anden kilde under det samme, som den her kvinde på trakten, som sagde, at kvinder de kom på arbejde, men det var alle dem, der ligesom var det ulærte del. De kunne ligesom det, som alle burde kunne. De havde ikke specialiseret sig i noget. Så kvinderne kom ud på arbejdsmarkedet, men de havde ikke speciale i noget. De var der bare. Og det viser også bare, at selvom der var en forsøg på ligestilling, så var det egentlig ikke det burde være. Og hvis vi igen kigger på billedet til højre, bare for os lige at analysere det, jamen, så kan man se, at de her runde kinder, jamen, de bliver jo et eller andet sted lovet mad, elektricitet, bøger i baggrunden, uddannelse, grammofonpladen, oplysning. Jeg var også kilder. Hvad? Jeg var også kilder. Vores kilder. Hej hej.